Velkommen, mine damer og herrer. Vi skal nu underholde med næste halve times tid, og for at de kan forstå, hvad det hele drejer sig om, skal vi lige kort ridse handlingen op. Vi starter hos Olsen, han har fundet strålende idé at tage en film, en løvejagt, og han får så sendt to små løver ned fra Tyskland op til Roskilde. Og i Roskilde der er en vemmelig dyrefring fra en skald, og hun har fundet de små løver, de lider så forfærdeligt mad. De har så grusomt. Og hun ringer så til en stor justitsminister Alberti, og Alberti har nedlægger forbud mod filmen, og så går det jo så godt ud, så han får optaget filmen, han får så forbuddet, optager filmen, sender over til Sverige, det går fint med den, men han bliver anklaget for dyremishandling. Hvordan går det? Der bliver rejst tiltag mod ham, der kommer retssag. Hvad tror de sker? Vent og se, filmen kommer! Sandheden om løvejagten, eller frøken Justitia Gormak. Se noget elendigt møg. Der er ikke et eneste godt stykke. Det er noget banalt hø. Se bare. Sommernatte bagelse sø. Næh, vi skal have noget ægte. Noget med natur. Kan du ikke finde på noget, Larsen? Hallo? Ja, det er mig. Er det dig? Nå, om jeg vil købe Elora, hvad skulle jeg da med hende? Jeg skulle da primadonna nok. Nå, det er en ø. Ja, jeg skal sgu ikke på sommerferie nu. Farvel. Det var en, der ville sælge en ø ved Roskilde. Find nu på noget, Larsen. Se, læs, vi er redde! Tilbyder 2 pragtfulde løver Hagenbæk. Skriv til Hagenbæk, at de straks skal sende løveren. Jeg har fået en strålende idé. 2 løver i en ø i Roskilde Fjord. Det kan blive en glimrende film om en løvejagt. Jensen! Jensen, der ankommer 2 løver til Roskilde i morgen kl. 9. Tag ned og hent dem, hva'? Jeg ved. Det er til at holde ud og se på. Jeg vil straks klage til regeringen. Ja, så. Det er ligesom, det... Hvad siger du? Nå, hallo, er det... Nå, nu skal de bare høre. Det er 2 løver i bor i Roskilde by, der...
Alberti. De er mishandlet. Hvem er det, jeg taler med? Galt. D-O-L-D. Galt. Altså 2 løber i bor på Roskilde, der stod. De er mishandlet. Ja, de er næsten ved at dø og sult. Det kan I da ikke tillade her. Naturligvis kan jeg ikke tillade dette, kære frøken Galt. Jeg skal straks få sat en stopper for det. Stol de kun på mig. Farvel. Jeg vil bede Birkefuldmester Glabro i Roskilde om at starte optagelserne. Farvel, herr minister. Justitsministeriet er i telefonen. Skynd dig nu lidt. Goddag, herr justitsminister. Det er Birkefuldmægtig Glabro fra Roskilde. Goddag. Ja, Glabro, jeg har lige talt med frøken Galt. Det er en af disse her vanskelige dyrforeningsdamer, der ustandsigt smadret. Det drejer sig om nogle løver, som står på Roskilde station. De er mishandlet og i en ganske forfærdelig forfatning, siger hun da. Men jeg har altså lovet mig at tage mig af den her sag. Og nu må de sørge for, at der ikke sker nogen som helst mishandling. Jeg nedlægger forbud mod et hver optagelse. Selvfølgelig under bødeansvar. Har de forstået? De tager ud til Olsen på øen. Jeg ved, herr minister, jeg kan nok meddele, at Olsen er, han ikke må optage den film på øen af alle ord. Farvel, herr justitsminister. Farvel. Det gør mig ondt, herr Olsen, men der er nedlagt forbud mod deres film af justitsministeren. Det er dyrplageri. Forbud! Det er dog det stiveste. Det må være en stor misforståelse. Jeg skal kraftedeme mig ikke foregå nogen dyremishandling her. Fy for pokker! Nu er jeg offret så mange penge på det her foretagende, så er der kraftedeme mig ingen mening i at komme her og forbyde mig det. Men forresten kender jeg også godt straffeloven. De skal høre fra mig.